Vi bliver i maduniverset, for om lidt skal 30 nye håbefulde deltagere imponere Gordon Ramsay i sæsonpremieren på MasterChef USA. Og bagefter starter krigen op igen på havnen, når containerjægerne støder på en helt speciel container til med kl. 22 her på Puls. Programmet blev præsenteret af Riberhus. Programmet præsenteres af Steno Traditionale fra Dr. Oetker. De er klar til at købe hvad som helst. You want to turn up the heat? I just turned it up. Yeah. Og sælge hvad som helst. It's illegal to sell body parts in the United States. Believe me, I've tried. Man ved aldrig, hvor skatten er gemt. This is worth three times your whole locker. This could be big. I'm looking for a collectible snow. Nope. Oh. This is why we buy lockers right here. Det podierne mandag fra kl. 20 på TV3 Puls. De vil ændre deres liv til det bedre. Taber, de har undskyldninger, og vinder, de har en plan. Så er der en mål. Jeg kan sgu godt det her. Ekstremt fed og verdens strengeste forældre, tirsdag fra kl. 20 på TV3 Puls. Er du god til at lave mad og præsentere det smukt? Også så smukt, at det kan imponere en Michelin-kok? Det er slet ikke så nemt. Det opdager de 30 nye deltagere nu i MasterChef USA.